fa Jeg tænkte, at jeg havde set dig før. Så du får Trisbjerg? Akvæd. Nu ved godt, der ikke er nogen, der vil opdage, hvis jeg går den grænse, ikke? Hvorfor er du ikke klar? Skørt mig til dig. Jeg lægger den her, ikke? Ja. Jeg skal nok komme, Christoffer. Mm. Han lovede mig, at jeg kommer. Ja, selvfølgelig. Jeg vil godt vise, hvordan det føles. Jeg troede ikke, du ville hjælpe mig. Det vil jeg også kun, hvis du gør det her for din skyld, og ikke Josefines. Ja. Hvad sker der? Vi ses til juni. Ja.